Christian den 4. blev konge i 1588 og regerede lige til sin død i 1648. Allerede som barn viste han gode anlæg og fik derfor den bedst mulige uddannelse. Straks efter sin tronbestigelse kastede han sig med særlig interesse over de norske forhold og gjorde meget for at ophjælpe landets økonomi. Dette er uhyre interessant. Men så i 1643 kom krigen mod Sverige. Midt i kugleregnen sagde Christian den 4. Hvem skyder der papirkugler? Stille! Hvor kom vi nu til? Jo, nu skal jeg skrive hans vigtigste bygningsværker op på tavlen. Jeg vil have det til at blive sulten af. Værsgo. Brug det stykke med leverpostej. Er det den gode, du plejer at have med? Nemlig. Sidder jeg og spiser midt i timen? Det var kun Sulej, at der spiste her, lærer. Jamen, hvor kan det falde dig ind? Jeg kan så godt lide leverpostej. Så kan du blive siddende en time efter skoletid, slemme dreng. Det var nok pænt, der er vendt på mig. Det manglede da bare. Lad du have pænte dage til hele skylden på dig i timen. Tog du forresten de sidste stykker liv på stedet med dig? Hvor kan det egentlig være, at den liv på stedet, du har med, altid smager så mægtig godt?